Nadveren. Hvor vil du have, at vi skal forberede påskemåltid til dig? Gå ind til byen. En af jer vil forråde mig. Det vil ikke mig her. Det vil ikke mig her. Nej, det vil heller ikke mig her. Det er ham, som med hånden dyppede i fadet sammen med mig, der vil forråde mig. Jeg kommer til at dø, og forræderen kommer til at føle stor smerte. Det vil ikke mig, Rabbi. Du sagde det selv. Tag det brød og spis det. Dette er mit legeme. Drik alle heraf. Dette er mit blod, pagtens blod, som udgives for mange til syndernes forladelse. Lad altså røge Freja, Josefine og Anton.